Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. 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 Cat. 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 Kanin. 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 Frø. Frø. Frø.
frø. Hest. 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 Vred. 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 Hun. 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 Sue. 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 Ur. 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 Dør. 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 Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Sue. Sue. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. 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 Stol. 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 Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Skrivebord. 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 Krit. Krit.
Kajit. Kajit. Blomst. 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 Lehm. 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 Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Skrivebord. Skrivebord. Kridt. Kridt. Blomst. Blomst. Lehm. Lehm. Hånd. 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 Ansigt. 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 Øer. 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 Oi. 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 Nisse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Øer.
Øer. Øj. Øj. Næse. Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Marmelade. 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 Vand. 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 Fisk. Fisk. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Marmelade. Marmelade. Vand. Vand.
Mælk. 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 Undskyld. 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 Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld. Brun. Brun. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Gå. Gå. Fortælle. Fortælle. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje.
Holde øje. Efterår. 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 Sæde. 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 Opkald. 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 Sted. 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 Lave. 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 Tå. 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 Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Tå. Tå. Ben. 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 Købe. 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 Bage. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koge. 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 Løb. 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 Spille. Spille.
Spille. Spille. Skære. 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 Skrig. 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 Ben. Ben. Købe. Købe. Væge. Væge. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. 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 Syn. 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 Takke. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Via. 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 Hoppe. Hoppe. Syn. Syn. Takke.
takke. Have på. Have på. Vente. Vente. Fangst. Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask. Vask. Vær. Vær. Tegne. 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 Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lilla. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig.
Binnen. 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 Ud. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Fuld. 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 Binde. Binde. Ud. Ud. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. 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 Igen. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Snavset.
Snavset. Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. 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 Dårlig. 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 Alene. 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 Nu. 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 Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. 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 Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. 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 Bliv. Bliv.
Blev. Blev. Hårdt. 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 Ren. Ren. I. I. Trist. Trist. Sød. Sød. Let. Let. Kort. Kort. Høj. Høj. Bliv. Bliv. Hårdt. Hårdt. Ung. Ung. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Langsom. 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 Gul. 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 Færdig. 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 Hed. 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 Gammel. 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 Grøn. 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 Sort. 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 Grå. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. Lang. Langsom.
Langsom. Gul. Gul. Færdig. Færdig. Hed. Hed. Gammel. Gammel. Grøn. Grøn. Sort. Sort. Grå. Grå. Blå. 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 Farve. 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 Dyr. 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 Bryst. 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 Elefant. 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 Slange. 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 Delfin. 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 Våd. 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 Blå. Blå. Farve. Farve. Dyr. Dyr. Ged. Ged. Bryst. Bryst. Elefant. Elefant. Slange. Slange. Delfin. Delfin. And. And. Våd. Våd.
lav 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 skulder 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 tan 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 knæ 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 albu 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 to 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 tommelfinger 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 tilbage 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 mave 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 lige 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 lav lav skulder skulder tand tand knæ knæ albu albu to to tommelfinger tommelfinger tilbage tilbage mave mave lige lige arme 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 politimand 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 brandmand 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 brandmand
bund familie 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 farfar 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 bedstemor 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 forældre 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 mor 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 for arme arme politimand politimand brandmand brandmand bund bund familie familie farfar farfar bedstemor bedstemor forældre forældre mor mor for onkel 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 tante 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 søn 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 datter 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 nevø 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 notesbog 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 penalhus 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 taske taske
Taske. Taske. Saks. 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 Blyant. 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 Onkel. Onkel. Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskelæder. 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 Lineal. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Viskelæder. Viskelæder. Lineal. Lineal. Lim.
Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. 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 Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Grøntsag. Grøntsag. Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. Skjorte. Bukser. Bukser. Sko. Sko.
dyrt, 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 sokker, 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 sokker. Fodbold, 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 cykel, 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 cykel. Sport, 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 punkt, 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 punkt. Spørg. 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 Læs. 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 Prøve, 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 prøve. Lavermad, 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 lavermad. Dyrt, dyrt, sokker, sokker, fodbold, fodbold, cykel, cykel. Sport, sport, punkt, punkt, spørg, spørg, læs, læs. Prøve, prøve, lavermad, lavermad, forstå, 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 forstå. Skrive, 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 tænke, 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 tænke. Tale, tale, tale,
Tale. Fylde. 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 Ros. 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 Ankomme. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Forstå. Forstå. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Betale. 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 Undersøgelse. Undersøgelse.
Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. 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 Hukke. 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 Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Hukke. Hukke. Få. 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 Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke. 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 Maling. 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 Tage. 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 Håber. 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 Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Få. Få. Finde. Finde. Kontakt.
kontakt, dyrke, dyrke, mailing, mailing, tage, tage. Håber, håber, smil, smil, tur, tur, skubbe, skubbe. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Bekymre. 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 Søn, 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 had, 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 had. Undskyldning, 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 trøm, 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 trøm. Sælge, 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 låne, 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 låne. Råbe, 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 råbe. Kærlighed, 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 kærlighed. Følge efter. Følge efter. Bekymre. Bekymre. Søn. Søn. Had. Had. Undskyldning, undskyldning, trøm, trøm, sælge, sælge, låne, låne. Råbe, råbe, kærlighed, kærlighed,
God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer. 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 Dræbe. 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 Børste. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. Inviter. Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. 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 Blæsende. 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 Post. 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 Grim. Grim. Grim.
Grim. Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. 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 Besøg. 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 Sætte. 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 Sende. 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 Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Post. Post. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Sende. Sende. Ørn. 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 Sur. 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 Tyk. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Sy. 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 Thirsty. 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 Begge. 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 Baglæns. Baglæns.
Baglæns. Baglæns. Svag. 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 Rundom. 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 Ørn. Ørn. Sur. Sur. Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Tørstig. Tørstig. Begge. Begge. Baglæns. Baglæns. Svag. Svag. Rundom. Rundom. Stærk. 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 Bag. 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 Ret. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Lige. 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 Hul. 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 Låse. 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 Stærk. Stærk. Bag. Bag. Ret.
ret, tynd, tynd, sulten, sulten, billig, billig. Røg. Røg. Lige. Lige. Et hul. Et hul. Låse. Låse. Store, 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 sammen, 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 sammen. Roman, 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 før, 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 før. Fraværende, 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 vund, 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 vund. Sire, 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 formue, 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 formue. Trin, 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 pa, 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 pa. Store, store, sammen, sammen, roman, roman, før, før. Fraværende, fraværende, vund, vund, sejr, sejr, formue, formue. Trin, trin, pa, pa,
Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. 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 Mod. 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 Bro. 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 Skat. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Ært. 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 Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro. Bro. Skat. Skat. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. Vild. Ært. Ært. Hemmelighed. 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 Klar. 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 Yay. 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 Lick. Lick. Lick.
Ligge. Stolthed. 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 Bombe. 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 Måltid. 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 Glæde. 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 Chef. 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 Besked. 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 Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. Klar. Ja. Ja. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Chef. Chef. Besked. Besked. Blod. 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 Mønt. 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 Kæmpestor. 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 Fængsel. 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 Scene. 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 Stemme. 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 Kyst. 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 Muskel. Muskel.
Muskel. Muskel. Tidsplan. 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 Frisk. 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 Blod. Blod. Mønt. Mønt. Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Vagt. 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 Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 I frygt. I frygt. I frygt. I frygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. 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 Myg. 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 Vagt. Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal.
Dal. Billede. Billede. Befrygt. Befrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bede. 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 Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede.